Skovpleje eller hærværk. Odense Kommune gør mere skade end gavn, når de lige nu skærer toppe og store grene af træerne ved Fruens Bøge. Det mener en træplejer. Altså, jeg kom hertil, og så stoppede jeg op, og så stod jeg. Det er løgn. Det der, det er ikke rigtigt. Det har det ikke gjort. Det er så trist et syn. Og jeg tror, at alle enhver, de vil jo kunne se det. De vil kunne se, at det der, det er jo sådan ser træer sgu ikke ud. Træer, de har der nogle grene. Niels Falk har arbejdet med træer i 20 år. Han er en af Danmarks godt 40 certificerede træplejere. Det er hærværk. Det er simpelthen hærværk. Ifølge Niels Falk er problemet, at træerne ved Skovsøen i Fruens Bøge er blevet beskåret alt for hårdt. Man burde i stedet have kravlet op og tyndet ud i grenene, mener han. De fleste, der arbejder inden for træplejebranchen, de ved godt, hvordan man skal håndtere sådan nogle træer her. Og det her, det er ikke måden at gøre det på. Det her, det er, nu skaber vi problemerne. De her træer her, om ikke specielt lang tid, om 4-5 år, så opholder man sig ikke ned under de her træer her. Så er de farlige. Så er det rigtig, rigtig farligt. For med den valgte metode får træerne store sår, der kan give råd i grenene. Der vil være grenpartier, som der vil dø tilbage, tørre ind, og så har man jo døde store grene, og det er et sted hen, hvor der er en masse mennesker, der opholder sig. TV2 Fyn har også talt med en anden træplejer, der deler Niels Falks opfattelse. Begge undrer sig over, at kommunen er gået hårdt til sunde træer, mens andre usunde står hele tilbage. Det der, det er et farligt træ. Så kan man undre sig over, hvorfor har de så pillet top med sådan nogle træer der, og så ikke gjort noget ved det her. Vi har i dag været i kontakt med de ansvarlige for træplejen hos Odense Kommunes By- og Kulturforvaltning, men her ønsker man ikke at indgå i en diskussion om sagen.